Thomas Kromann har i alt vundet 7 DM-titler i dobbelt, men aldrig en i single. Den vil han gerne vinde i år i Helsingør, og selv tror han på muligheden. Muligheden er der, ikke? Altså, der er ikke nogen, der er med i den her turnering, som jeg ikke har slået i hvert fald. Så det kan selvfølgelig lade sig gøre, ikke? Men nogle gange så er det jo også, at modstanderen spiller bedre end en selv, ikke? På dagen. Vinderchancerne i år er også ekstra store, fordi profiler som Michael Torpegaard, Søren Hess Olesen og Martin Pedersen af forskellige årsager ikke er med. Så det er klart, altså det er selvfølgelig en god mulighed nu her, ikke? Det er jo for mange spillere, det er det, ikke? Altså der er en masse, stort set alle kan vinde turneringen, ikke? Altså, så det er selvfølgelig fedt. På det seneste har Thomas Kromann vist godt spil, og i første runde af DM havde han heller ikke nogen problemer med at spille sig videre efter sejr på 6-0, 6-2 over Jakob Melskens. Men det er fint. Jeg er glad og tilfreds. Det var en hurtig kamp, ikke? Det er det, jeg helst vil have. At det ikke var for lang tid, så jeg slipper for at stå for længe på banen, ikke? Nu når jeg spiller dobbelt og sådan, så. Hvad med dit eget spil, dit eget niveau fra tiden? Du kommer lige fra en dobbeltsejr i en international turnering, og nu kampen her i dag. Hvordan synes du niveauet er i forhold til at skulle kunne spille med om sejren på lørdag? Ja, det er lidt shaky. Altså, jeg har været lidt på ferie og hygget mig lidt og sådan noget. Og det er klart, jeg har jo ikke fået trænet så meget op til, men altså, nu må vi se. Lad os prøve at se lidt, når vi kommer lidt længere hen, og så er det lidt nemmere at svare på.